Det er Jesper, der åbner den, det er hans jo. Ja, det er Jesper Jorden, han er også den bedste hold. Det er fantastisk, det her. Jamen, det er jo beskriveligt. Jeg fatter det ikke endnu. Nej, sådan var vi mange, der havde det, da Morten Bisgaard lejede Toreador og sendte den spanske fodboldtyr til tælling. Nogle af os viser mænd har været godt tilfredse med en 1-0-sejr. Det er trods alt ikke hver dag, en fynsk klub besejrer Real Madrid på deres hjemmebane. Altså, 1-0 kunne ikke bruge til noget stort set. Så det måtte være alt eller intet. Og det lykkedes også at fremtvinge et par chancer, som kunne give mål. Mål gav det, og bare 10 sekunder senere fløjtede dommeren kampen af. På det tidspunkt kunne spillerne have svævet på de lyserøde skyer tilbage til Odense, men de valgte at tage det chartrede privatfly hjem til de tusindvis af utålmodigt ventende fans. Det er ikke til at vide, hvad Ricardos trænede boldøje noterede sig på Bernabeu-stadion, men for de fynske fans var der ingen tvivl. Nu må vi have nogle OB'ere på landsholdet. Søndberg i hvert fald må være det. Og Høen mener også kunne faktisk gå bedre end Michael i øjeblikket. Og så giver han kysset igen. Så er det slut. Vi har kysset en hel vild hjemme i flyveren, mand. Vi har kysset en. Vi kan da ikke kysse mere, mand. Høen var med sine mange pragtredninger dagens mand, men alle leverede en stor indsats, så unge Jesper Hjort må med sine flotte præstationer i UEFA-koppen banke på til en fast plads på holdet. Han lagde op til kampens første mål, lige efter han var blevet skiftet ind, og så var vi nogen, der diskuterede, om han måtte også lagde op til det andet. Det der lille fif, du laver der til sidst med at hoppe over bolden, havde du set Bisgaard lå derovre på den anden side? Nej, det må jeg indrømme, det havde jeg ikke. Det var lidt af et kiks, det må jeg indrømme. Men det var rart at se, at Bisgaard var derovre. Godt forsøg, det er kanonbrag fra Carsten Hemmingsen. Det skulle jeg have, det jeg tager chancen, og så rammer jeg så overlæggerne. Det er jo lidt godt, men jeg kunne da godt tænke mig at score den her, det var det helt sikkert. Det var der heldigvis andre, der kunne. Men hvorfor vente til efter sidste sekund med at score sejrsmålet? Var det tak for sidst til Michael Laudrup, eller var det taktikken sådan at vente med at score til allersidste øjeblik, så de ikke kunne lægge pres på jer? Nej, det var det ikke, altså, fordi det kan du ikke lægge taktik efter. Det er heller uheld, ikke? Og at det så lykkes i sidste øjeblik, det er så heldigt, ikke? Fordi så kan det ikke komme igen, jo. Men altså, det er utroligt heldigt, men altså, sådan er det jo. Hvis nu havde været Real Madrid, der scorede, ligesom de gjorde på hjemmebane her i Odense, ikke? Så kaldte de det jo rutineret og alt muligt, ikke? Det må vi så håbe, at medierne kalder det her også jo. Foreløbig har medierne i hvert fald overgået synonymordbogen i brugen af positive superlativer om den fynske fodboldtriumf. Ekstrabladet deler rundhåndet roser ud i dagens udgave. Høen får et nital i karakter på en skala, der ellers kun går til 8. Træner Kim Brink bliver udnævnt til årets træner. Og holdets præstation bliver kaldt den største i dansk klubfodbold nogensinde. Det er helt sindssygt, det her. Det er så vildt, så det kan man slet ikke forstå. Har I oplevet noget lignende? Jeg har sgu ikke det.